Velkommen til Service Tool. Jeg vil her gennemgå, hvordan man opretter en kunde. Man klikker på Service Medarbejder, Kunder, Tilføjer kunder. Og nu vil jeg så her oprette Produktionsfabrikken for eksempel. Den har kundenummer 7. CVR-nummer. Og telefonnummer. Og en mail til den her. Det er, hvor kontrolrapporterne de ryger hen, og operationssedlerne, når vi er færdige. Der er også mulighed for at lægge dem ud til andre værkfører i afdelinger. Det viser jeg her lidt senere i videoen. Og adressen, nu tager vi opretter selve det er administrationsvej. Og det er i produktionsby, det er i testby. Her vælger vi, hvilken tekniker, der skal have det overordnede ansvar for den virksomhed. Nu det bliver ham her, og ham her, han må godt komme og hjælpe. Og så kan vi oprette en afdeling. Hvis nu der er en det er montageafdeling. Den ligger på Lagervej. Også i testby. Igen, så kan vi lægge en anden tekniker ind, hvis det var en anden tekniker, der skulle køre på den anden lokation. Så har vi egentlig oprettet produktionsfabrikken med en underafdeling. Vi kan lægge billeder og kommentarer ind på kunden. Det kan være et oversigtskort, det kan være notater på kunden med, at man skal huske hjelm og vest, eller det kan være, at der skal være et kode for at komme ind om i fyrerummet, eller nøgleboksen, eller husk at bakke ind. Der kan man lægge masser af notater ind, og man kan også lægge kontakter ind, hvis der er flere værkførere, så man har informationerne på dem. Og han er på en. Sådan. Det samme kan vi gøre ned på afdelingerne. Læg billeder og notater ind på de enkelte afdelinger, som er overordnet. Og nu kan man egentlig scanne en kode og så lægge enheder ind under kunden.